Hvis man er lærer eller bare interesserer sig lidt for emnet inklusion og folkeskolereform og den slags, så er man helt sikkert stødt på dagens gæst, som har markante holdninger på det område, og derfor rigtig tit bruges som ekspert, når det handler om folkeskolesystemet. Nu har jeg altså kastet sig over noget nyt, nemlig en børnebog, som hedder Arthur Bruun og Superkræfterne. Det er Rasmus Alker, der er dagens gæst. Velkommen til. Jo, tak skal du have. Rasmus, hvorfor har du skrevet en børnebog? Jamen, det er der nok flere grunde til. Altså, hvis vi skal tage den allerførste, så er det jo et mega egoistisk projekt, simpelthen fordi jeg havde lyst til det. Det er jo en gammel drengedrøm. Jeg har jo læst Bjarne Reuter og Dennis Jørgensen og så videre, da jeg var knægt. Jeg er simpelthen så fascineret af det der med, at man som sådan en som mig, dreng på det tidspunkt, altså kan blive lukket ind i en bog, og så blive fuldstændig fortabt i den. Så det har jeg altid ønsket mig at gøre. Og så kom jeg jo til at skrive faglitteratur og blive fordybet i det, og så blev det sådan lidt sat på standby. Men så tænkte jeg, nu gør vi det. Men du har haft nogle børn til at hjælpe lidt undervejs i det her. Hvordan har det påvirket udfaldet? Det har påvirket udfaldet rigtig meget. Altså, de lægger jo ikke fingre imellem sådan nogle børn. Så vi har haft 10 børn, jeg har sendt manuskriptet ud til, som så har læst det. Det har været godt, men man skulle lige sådan tage tilløb til, når man læste deres feedback, fordi de sagde, den ting er god, den ting er god, men den der, det fatter jeg ikke. Hvad snakker du om? Og gider du lige stramme op der? Så for børn og fulde folk, det er ikke helt dumt. Det må man sige. Men det har virkelig været en hjælp, vil jeg sige. Altså, de har spottet nogle ting, som selvom at jeg har været fagmand på området i mange år, fuldstændig havde overset. Og der har de bare et klarsyn, som man ikke nødvendigvis kan have som voksen. Jamen altså, jeg beskæftiger mig jo rigtig meget med børn, og jeg er jo børnepsykolog og har børn hver dag i min praksis, eller i hvert fald nogle dage om ugen, og så er jeg jo ude på skolerne blandt børn. Så det er egentlig bare i virkeligheden at skrive til dem, jeg er allermest sammen med i forvejen. Så det har været sådan en meget naturlig transition, men med nogle andre redskaber, end dem man normalt bruger, når man skriver til de voksne. Altså, det handler om Arthur og hans ven, Jamer. De får en hel del uønsket opmærksomhed, fordi de laver en kritisk video om undervisningsministeriens besøg på skolen. Man fornemmer ligesom, at der ligger et alvorligt budskab under den her historie til børnene. Hvem er det budskab rettet imod? Budskabet er rettet både til børnene. Der kommer jo sådan en lille kærlig hilsen og en opfordring til dem om, og måske nogle gange lægge de der mobiltelefoner væk, og så bare være sammen med hinanden i stedet for. Det er jo Arthurs indfaldsvinkel til bogen, det er, han synes, det hele er lidt overfladisk. Kunne vi ikke nogle gange prøve at snakke sammen i stedet for? Og så er der jo, også en kærlig hilsen til de voksne og den skole, de er ved at lave for børnene i øjeblikket, der, som jeg synes er meget baseret på, at man skal testes hele tiden, og man skal egentlig bare gøre sig klar til et eller andet arbejdsmarked, i stedet for at fordybe sig i noget, som man finder meningsfuldt, og noget, man kan være kreativ med, og udvikle sine egne evner osv. Så den retter sig sådan mod både de voksne og børnene. Men det, jeg allerhelst vil have, det er, at den bare skal være en rigtig, rigtig sjov bog til børnene. Ja. Det ligger sådan lidt under. Okay.